Hvordan bliver min virksomhed certificeret? Virker det uoverskueligt at gå i gang med en certificering? Hvad kan du gøre for at finde vej gennem processen? Hvor skal du begynde, og hvor skal du slutte? Processen med at gøre din virksomhed klar til at blive certificeret kan sammenlignes med den udfordring, en god sportsmand står overfor, når han eller hun vil blive bedre. Måske vil han gå fra at være en seriøs amatør til en elitesportsmand, der leverer toppræstationer igen og igen. Det kræver viden om din egen præstation her og nu, og viden om, hvad der skal til for at blive bedre. Og det kræver en god coach, der kan hjælpe dig på vejen. Men det vender vi tilbage til. Lad os først se på, hvad der rent formelt skal til, for at din virksomhed kan blive certificeret. For at blive certificeret skal du have et ledelsessystem som fundament i din virksomhed. Ledelsessystemet skal leve op til kravene i den standard, du gerne vil certificeres efter. Certificeringsprocessen består af 2 besøg på din virksomhed. Det første besøg kaldes et præ-audit. Her kigger vi på dit system, dine beskrivelser og dine procedurer, altså det du siger, du gør, så du får sikkerhed for, at det lever op til kravene i standarden. Herefter får din virksomhed noget tid til at skabe de forbedringer, der skal til for, at systemet lever op til kravene og kan certificeres. Det andet besøg kaldes certificeringsaudit. Her tager vi systemet under armen og taler med medarbejderne om, hvordan de gør tingene, og holder det op imod det, der står i jeres system. Og hvis systemet lever op til kravene, og dine medarbejdere arbejder efter det, så er vi efter det andet besøg klar til at udstede jeres certifikat. Og det skal selvfølgelig fejres, men certifikatet er ikke et mål i sig selv. Se hellere certifikatet som vejen mod nye markeder og nye muligheder. En vej, som DS-certificering har banet for flere tusind danske virksomheder gennem årene. Derfor kommer vi også igen 1 eller 2 gange om året på opfølgningsaudit og hjælper din virksomhed med at få udbytte af jeres system og med at blive bedre. Det 4. år starter en ny cyklus med en recertificering. DS-certificering fungerer i hele forløbet som din coach, der giver dig de kompetencer, du har brug for. Det gør vi gennem kurser, screeninger, temadage og kick-offs. På kurserne giver vi jer kompetencerne til, at du og dine medarbejdere bliver i stand til at opbygge og forbedre et ledelsessystem. Vi kan undervejs screene dit arbejde, så du ved, at du arbejder i den rigtige retning. Under screeningen identificeres de svagheder og afvigelser, der skal rettes, og derfor giver screeningen dig vished for, at du er klar til certificering. Vi kommer også gerne og sætter processen i gang med et kick-off eller en temadag for dine medarbejdere. Det eneste, vi ikke gør, det er at lave arbejdet for dig. Nu er det ikke fordi, vi forsøger at bilde dig ind, at arbejdet med at opbygge og implementere et ledelsessystem ikke kræver tid og ressourcer. Det bliver ikke leveret fikst og færdigt. Men nu ved du, hvor du skal starte, og første skridt gennem labyrinten er DS-certificering.